Hallo? Nå? Og du siger, Nike og Red Bull har ringet, og de gerne vil sponsorere showet. Ja, ved du hvad, du kan ikke engang sige til dem, at vi tager kun danske sponsorer ind. Så altså, prøv at se, om du kan få fat i Vitamin World. Ja. Jamen, det er godt. Super. Godt. Vi snakkes. Ja. Hej. Vi er en dansk kanal, vi skal have danske sponsorer. Men velkommen tilbage til endnu en video, og vi skal simpelthen i dag lave en kameramand versus atlet. Simpelthen, Dansk Atletik har lagt et billede op, og I får lige et billede her til højre, om at stay safe, atletik for alle, og vi skal dyste i følgende. Stående længdespring, walk the line, 100 fod sprint, jump and reach, 100 meter 20x5 spurt og kuglestød med sko. Lad os bare spænde over til første dyst, nemlig længdespring, stående længdespring. Lægger vi blomsten der. Og så tænker I sikkert, piger og drenge, jamen Jonas, I springer et sted, hvor der ikke er målt op. Frygt dig, iPhone. Det var fandme langt det der. Ja, iPhone har nemlig en målings-app. Nu går vi herned og sætter den sorte prik der. 2 meter og 61 centimeter blev det til. I take that every day. Er du klar, Lav? Er du klar til at se, om du kan slå den? Jeg slår den ikke. Åh, det bliver spændende. Here goes. Åh, 1 meter, 1,60, 2 meter. Det er ikke det samme, vel? 2, ej, nu har ændret den sig. Nu står der 2,6. Der står 2,61. Ja! Yeah! Du tabte. Tabte jeg? Jeg sprang 2,61. Jeg vandt med 1 centimeter. Meter. Med det tekniske måleudstyr stillet til rådighed har juryen kommet frem til, at et halvt point går til hver atleterne. Et halvt point hver? Hvad? Smash! Fanden med, om jeg gider have et halvt point. Giv mig et helt. Jeg var en hel centimeter foran. Fint. Lad os da bare springe hastigt videre til disciplin nummer 2. Det er walk the line, 100 meter step. Vi tager linjen her, og så går vi 100 meter. Eller 100 skridt, undskyld. Hvor at man skal sætte den ene fod foran den anden, og det er selvfølgelig på tid. Og vi skal se, hvem der kan gøre det hurtigst. Og jeg startede med at springe før. Hvad siger du til at stille på startstregen som den første atlet? Det kan vi godt. Lad os gå til startstregen og se Lav walk the line 100 skridt edition. 3, 2, 1, go! Ha! Gøy! Husk at sige stop. Stop! Jeg var jo både kameramand og dommer, og tiden Laurits han fik, eller gik de 100 skridt i, var 23.86. Jeg er overrasket over, at du gik så hurtigt. Jeg tror, jeg rammer altså minimum 40. Jeg stiller til start, og så ser vi. Shit. 3, 2, 1, go! Godt vej. Hold det dansen. Færdig! Hvad blev det? Har jeg slået den? Jeg følte, det gik godt. 23. 82. Nej! Nej, så tæt på! Hvad fik jeg? Du fik 23, 29. Den, du var i hvert fald våd. Du fik pointet der. Bokkers! Så er et helt point bagud nu. Nå, den næste disciplin, det kan jeg ikke huske, så lad os lige hoppe ned på telefonen og se, hvad det er. Den næste disciplin, vi skal battle i, er jump and reach. Hvem der kan springe højst? Problemet er, at vi er på en atletikbane, og der er ikke rigtig... Jeg tror, vi går hen til skiltet. Ja, ja, prøv at se her, Lav. Så tager vi en mælkebøtte hver, og så sætter man en streg, hvor man er, og så kan vi se, hvis streg der er højst. Okay, jeg er klar. Nå, nå. Den her, den vinder jeg, fordi jeg har de bedste ben. Hvad sagde du? Jeg har ikke lyst til at sige det igen. Du skal ikke have for meget vægt med op. Oh, this much. Ja! Det er fandme ikke godt, det der.
Kan I se det? Værsgo her der. Så laver jeg lige den her. Halvanden. Nu kommer vi til min kongedisciplin, tænker jeg, nemlig 20x5 meter. Så jeg måler lige en bane op her. Her, så går vi ellers bare 5 meter. 2, 4, 8, 5 meter. Bum. Det er altså her, jeg tror, at det er simpelthen min kongedisciplin, Lav. Hvis du vinder den her, så kan du lige så godt stoppe med så det. Så kan jeg lige så godt pakke sammen. Men jeg nailer den her, det er jeg sikker på. Og ellers så kan I jo få lov til at skrive i kommentaren, hvem I tror tager den her disciplin. Jeg tror selv, jeg gør. Og jeg er faktisk så selvsikker, så ved du hvad, jeg starter gerne. Du vil æde den der sko, der yes, ligger der. Det vil jeg æder den sko. Så værsgo, kan du ikke også kan du ikke tælle for mig? Jo. Fordi så kan jeg kun bare koncentrere mig om at løbe. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 14, 18, 20. Ej, jeg er rundtosset. Og din tid er? Hvad er blevet min tid? 37:33. Ved du hvad? Det var faktisk... Det var overraskende hårdt. Nå, men Lav. 37:33. Skal du spørge, om han vil løbe for mig? Nej. Du må ikke få hjælper. On your marks. Get set. Ready. Jeg vil ikke sige 3, 2, 1, go. Okay. Fordi ellers så ved jeg ikke. Okay. 3, 2, 1, go. 1. Ej, er den? Vi har tiden, er klar? Hvordan kunne jeg slå dig? Ah, det gjorde han ikke. Var det ikke 37, du fik? Nej, jeg fik 33. Åh, oh, fuck. Nu. Og din tid er? Hvad blev min tid? 37:33. Lad os hoppe ned til The Sandpit, og så lad os kaste med lidt sko. Vi er kommet herned til sandkassen, og Lav, det er bag her, og så er det op til skulderen, og så bare skub. Hold da kæft. Det er ikke dårligt. Tanden med lang. Det her, det er om sejren. Hvad var det der? Det vil du have en ommer. Vi er klar. Ingen gang med snyd kan du komme længere. Jeg tror bare, vi kan konkludere, at jeg tog altså... Lav, jeg vil godt give dig en trøstepræmie. Så jeg synes, du kan få lov til at bestemme den næste disciplin, vi skal dyste i os to. Skal du lige så tænke? Så tror jeg, vi skal ud og svømme. Hvad skal vi? Vi skal ud og svømme. Svømme? Den eneste grund til, at han selvfølgelig vælger svømning, det er fordi, at jeg er elendig til at svømme. Det kan være, at det bliver tirsdagens video, hvem ved. Du skal i hvert fald lige gå ned og trykke subscribe, så kan du finde ud af det. Så er der ikke andet for at sige, end at vi ses bare næste gang. Men det teknisk... Okay, klar? Hvem er kommet nu? Ej, jeg kan ikke. Ej, jeg kan ikke tælle så hurtigt. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan springe uden ben? Oh! Med det meget fine og flotte høje point, jeg fik nede ved tavlen, så... Hold nu kæft, for helvede!